Det var bare start. Vi lovede jer en video om, hvordan man egentlig spiller bebop. Og det er det, vi skal vise jer i dag. Ja. Det er godt nok gået lang tid siden, vi har set hinanden siden sidst. Ja, mindst 5-7 minutter. Mindst 5-7 minutter, ja. Ja. Godt. Vi starter med selve setupet. Når man spiller bebop, så skal man bruge det, som vi ser foran jer. Man skal selvfølgelig have en medspiller. Tim og jeg, vi spiller med hinanden i dag. Så skal vi bruge selve bobbordet. Så skal vi have 15 røde brikker og 15 grønne brikker. De skal ligges blandet herinde på midten. Til selve bebop vil der være ringe rundt om de røde brikker. Det er der på nogle af dem her. Til selve bebop arrangementet vil der være det rundt om alle de røde brikker. Og det er sådan set bare for at hjælpe de farveblinde. Ja. Godt. Så skal vi bruge køer. Det skal vi nemlig. Ja. Og resten, det hører ikke med til normale bobspil, men det her det er ikke normalt bob. Det her det er bebop. Måske lige med undtagelse af de sorte brikker, som vi selvfølgelig også skal have. Man har normalt en sort brik hver. Sørg for at holde sådan, så man har en sort brik hver. Fordi hvis den ene spiller på sin sorte, og den anden så får den, så det bliver lidt noget rod, det kommer vi til senere. Men have lige din egen sorte brik. Godt. Så var der noget, som gjorde, at det her var lidt anderledes end almindelig bob-type. Hvad er det? Det er øl og shotglasset. Og det foregår sådan, så man hælder øl op i sit shotglas, og så når man når til nogle bestemte ting, når der sker nogle bestemte ting i spillet, så drikker man. Det gør man nemlig. For eksempel, hvis Taumis skyder en af sine brikker i, så skal han drikke. Eller hvis han laver en fejl og skyder en af mine brikker i, eller skyder en brik ud af bordet, så skal han drikke. Bare for at nævne et par eksempler. Ja. Bemærk det velskænkede ølshot. Vi vil gerne have shotglassene fyldt. Det er det samme til bebop. Ja. Fordi i løbet af en lang aften, så det lige at mangle lidt under, det kan faktisk medføre, at man er adskillige øl bagud i forhold til sin medspiller senere hen på aftenen. Så sørg lige for at fylde glas op. Ja. Jeg drikker ikke, så det her det er bare en prop. Jeg agerer rollen af en, der kun spiller med i startspillet. Så ja. Og det kan man jo sagtens. Det første, der skal ske, det er, at vi skal skyde bordet an og finde ud af, hvem der er rød og hvem der er grøn. Det gør man, som I kan se, ved at skyde ned i banden, modstående ens egen side, og se, hvem der kommer tættest på egen baglinje. Skal vi se her. Tim, han er faktisk noget lidt længere, end jeg er. Jeg vil kunne skyde skylden på, at jeg står lidt tæt op ad væggen. Nogle gange til selve bebop står man også tæt op ad en anden spiller. Men må prøve at se, om man ikke kan få det til at lykkes. Men her er det i hvert fald Tim, der er tættest på, og derfor starter med at være rød. Ja, for rød starter altid. Rød starter nemlig altid. Nu skal vi have lavet det, der hedder en spreder. Og det her, vi skal arbejde mest sammen. Vi tæller 3, 2, 1 nu, og på nu skyder begge så hårdt de kan ind i midten. Man skal passe på med at føre staven, så man ikke får ført hele staven ind i midten, men man skyder bare til den sorte. 3, 2, 1. Sådan der. Der er en brik udenfor. Det gjorde der. Det var en rød brik. Når vi har kolde, så plejer vi at lægge dem i hjørnet for at øve de svære skud. Men til selve bebop, der ligger vi brikken i midten. Til bebop vil man skulle drikke, når der ryger en af ens egne brikker over kanten. Men det gør man ikke på sprederen, fordi det er umuligt at vide, hvem der har skudt den over. Så fjerner man sin sorte. Sprederen ser god ud. Der kommer god spredning på. Det ser ikke ud til, at der er overvægt af brikker på nogle af siderne af bordet. Så kan vi bare gå i gang. Ja. Det man gør, det er, at man tager den sorte. Man lægger den på sin egen baglinje. Eller på en af ringene rundt omkring. Og reglen er, at man skal kunne se hvid på begge sider af den røde streg ind i midten. Som man kan på den sorte der. Så tager man den, lægger den på baglinjen og skyder til den. Målet er at få alle sine egne brikker ned i hullerne. Det er sådan set det. Og når man har skudt, tager man og samler sine brikker op, så modstanderen ikke skal skyde på den, og så er det modstandernes tur. Der skød jeg en brik i. Det var en perfekt demonstration, kan man sige, fordi nu, når jeg har skudt en brik i hul, så får jeg lov til at tage et dejligt shot øl. Eller anden alkoholisk væske, der serveres i baren.
Ja, lige præcis. Jeg følger med Jot op igen, så det lige kan stå og ilte lidt. Og komme af med noget af sin sko. Nu har jeg skudt en brik i hul, så er det mig igen. Det fortsætter nemlig med at være min tur, indtil jeg har lavet en fejl. Eller ikke har skudt noget i. Så lad os se, hvor længe jeg kan blive ved, inden det bliver time igen. Så længe blev det. Ja. Sådan fortsætter vi sådan set. Du kan bare sætte et skud, Tim. Ja. Sådan fortsætter vi sådan set, indtil at der er en, der har skudt alle sine brikker i hul, og dermed er vinderen. Til selve beaver, der vil der sandsynligvis være nogle spil, hvor man løber tør for tid først. Og det er jo fordi, i de indledende runder har man kun 20 minutter til sit spil. I mellemspillet har man 30 minutter, og i slutspillet, der har man ikke begrænset tid. Så der kan man være lige så lang tid om det, som man vil. Men i de indledende er det ret normalt, at man ikke altid når at blive helt færdig med sit spil. Hvis det er tilfældet, så tæller man de tilbageværende brikker op, og så oplyser man overdommerne, hvad pointstillingen blev. Det gør man egentlig uanset, om man når at blive færdig eller ej. Så i det her tilfælde, hvis nu der var gået 20 minutter allerede nu, så vil vi tælle alle vores brikker. Jeg kan se, at du har 13 brikker liggende op, og jeg har 15 brikker liggende op. Yes. Så det vil sige, at stillingen vil være 13-15 til mig, fordi det gælder om at slutte med færrest point. Hvis man formår at skyde alle sine brikker i hul, så stopper spillet der, og modstanderen får ikke mulighed for at skyde videre, selv hvis der er mere tid tilbage. Så det handler om så hurtigt som muligt at få skudt alle sine brikker i hul. Ja. Vi glæder os til at se jer. Bebop er fedt. Nu kan I spille det derhjemme. Ja.